kommunikation er eksistensgrundlaget for enhver virksomhed, når alt kommer til alt, og som jo er en uhyre vigtig egenskab for alle mennesker, også bare på personlig plan. På rent fagligt plan har det været spændende at lære om forskellige former for analyser af markedet, forbrugeradfærd og forskellige trends. Det synes jeg har været rigtig spændende at arbejde med. At kun et stort internationalt sprog som spansk låser op for rigtig mange muligheder på arbejdsmarkedet, det muliggør en kommunikation, som ikke ville kunne finde sted, hvis ikke jeg kunne tale med dem på deres sprog. Den dag i dag arbejder jeg som international account manager for det spanske marked. Min uddannelse har på mange måder hjulpet mig til at nå min ambition på den måde, at det har givet mig de nødvendige redskaber, som har hjulpet mig med at opnå mit drømmejob.